Okay, vi er hernede i Voden. Der er en ny skate ramp, som jeg lige synes, jeg skulle vise dig, Henrik. Som jeg synes, du skal lave sådan en noget af det her. Du prøver ikke at lave sådan en kæmpe stor en. Se her, Christoffer han suser rundt og har det rigtig sjovt. Og den er lige åbent i weekenden. Og jeg synes simpelthen, den er så flot. Der er masser af store huller og ting, man kan gøre. Nu kan I se den dreng, der er hernede i det hul der nede bagved, hvor Christoffer er nu dernede. Der er et kæmpe stor en, som de kan lægge sus rundt i. Jamen, et par stykker af, nu kører Christoffer ned i en derovre. Nu er han væk og kører ned i et hul. Og der er så sådan 2 store cirkler dernede. Jeg skulle egentlig gå over og vise hende. Og så kommer han ud igen. Anyway. Kanon sted. Jeg håber, I alle har det godt, og det har vi. Ikke også? Vi glæder os helt vildt til at se jer. Farvel!